Søren, du har kaldt 2019 for et udfordrende år set gennem økonomiske briller. Hvorfor det? Det er fordi på vejen i 2019, og faktisk også de første par måneder af 2019, der har vi set svagere og svagere nøgletal i både Europa og USA, og især i Europa er væksten også gået et gear ned. På den måde så ser det noget mørkt ud. Men man vil så også sige, at centralbanken har også taget konsekvensen af det. De har været lidt rundt og vil nu i hvert fald være forsigtige og ikke hæve renten. Så de vil gøre deres til, at opsvinget ligesom skal få luft under vingerne igen. Så man vil også sige, at nogle af de ting, som vi i hvert fald mener, der har trykket humøret ned, det er sådan noget som handelskrigen og Brexit. Det tror vi faktisk også på, at vi får en løsning på. Så det vil sige, at selvom det ser lidt sort ud nu, og det også ser udfordrende ud, og tror faktisk også på en bedring lidt senere i løbet af 2019. Jakob Pedersen, på den her baggrund, hvad er et godt aktieafkast i 2019? Ja, forløbig så har vi jo aktiemarkedet, der er steget med 13-14%, og det må jo i sig selv sige at være et rigtig godt afkast i et år, hvor der er sådan, at økonomierne kommer ned i tempo. Det skal selvfølgelig også ses på baggrund af, at aktiemarkederne faldt markant, særligt mod slutningen af 2018. Jeg tror, det investorerne de skal gøre sig klar på, det er, at 2019 bliver et år, hvor der bliver både rigtig gode perioder på aktiemarkedet og rigtig dårlige perioder på aktiemarkedet. Forløbig så har det været en fest, og det kunne godt indikere, at hvis det er sådan, at virksomhederne ikke for alvor kommer ud og overrasker positivt, når vi kigger fremad i 2019, og hvis vi ikke begynder at få nogle lidt bedre nøgletal, der indikerer, at økonomierne kommer på ret spor, så kan 2019 blive udfordrende, når vi kigger herfra. Mit bedste bud, det er, når vi kigger et års tid frem, så får vi altså nogle lave etcifrede afkast, ikke så høje som det, vi har været vant til. Lad os få dit bedste råd til aktieinvestorerne lige nu. Ja, det er jo at sikre sig, særligt efter den optur, vi har haft nu, at man, hvis man har fået lidt for mange aktier i depotet i forhold til, hvad der egentlig er ens målsætning, at man så får solgt lidt ud af det, fordi vi risikerer altså, når vi kigger nogle måneder frem og kigger på nogle aktiemarkeder, hvor der er sådan, at der kommer mere turbulens. Søren, har du også et godt råd til investoren, der sidder og kigger ud i det her lidt mudrede økonomiske billede? Det er selvfølgelig at holde øje med nogle af de ting, som vi tror, der virkelig har haft betydning, det vil sige handelskrigen og Brexit. Hold øje med, om man ligesom får en afklaring på de her ting, fordi at gør vi ikke det, så vil det fortsat være et rigtig svært år for økonomien i 2019. Tak til jer.